What's up YouTube? Og Anders, sådan noget der, det snakker vi ikke om, er du med? Gamer 7 Style, ja, den kanal har du så droppet. Jeg kan begynde på det, jeg stod noget hjemme i dag. Så vil vi i gang og sige, hvad så? Bedre. Så dræbte jeg dig. Hvad så bedre? Jeg må til at lave op på cykel i bare røver. Op på cykel i bare røver og underhakker, så går det. Så når man ikke på underhakker, så kommer vi igennem byen. Hvad så? Pensionistmand. Hvad, Anders? Så står han der med åben mund, og så lige pludselig falder han op, og så ringer man 112, og så siger man, han har fået hjertestop, fordi han så en øjne. Og så står han der siden af. Jeg ved ikke, hvad der sker. Anders, hvornår joiner du? Der står 4-4. Min, den er lidt langsom i dag. I dag. Det er den altid. Det må man sige. Det er crazy. Det siger disconnected for mig. Den server spiller på åbenbart time it out. Jamen okay. Så joiner du bare igen. Ja, det tror jeg fandme om, jeg gør. Headshot. Jeg skal også opføre mit processor. Det får en lukkelse. Han siger, at vi gør det med min computer, så processor den er mega hurtigt. Det er som om, den er Intel-core. Ja, det er som om, jeg tror, han har gjort det nu. Det er som om den, Anders, det er som om den sutter pik. Så er der sådan en mærke rør til sin pick-up til sin computer. Altså, den er ikke nu, jeg kan køle via sædet. Men det er ikke noget luftkøling. Det er sådan roligt. Og så ender jeg bare med en computer fyldt om sædet. Det er det, man kalder, der er nogen, der spammer min computer. Anders, du er på det forkerte hold. Er jeg på hold? Det er vi ikke på hold. Det vil jeg fandme også sige. Jeg er på det forkerte hold. Nu tror jeg det. Det er crazy. Jeg har et simpelt spørgsmål, du aldrig nogensinde kan besvare. Og hvad er det? Hvad kom først? Hønen eller ægget? Ægget. Jamen, hønen var jo ikke der til at kunne lave det. LOL. Og det er hønen, der kommer ud af det, så hvad kom først i verden, altså? Der kom en på... Nej, ved du hvad? Der kom en høne. Flyver ned på himlen som Gud lige præcis. Og knække sit eget æg. Double kill. Double kill. Må jeg lige trykke? Må jeg godt sende mig et billede? Du vil gerne have et billede, Jacob? Den hedder en hest. Nej, et billede. Værsgo. Anders, du er disconnected. Ja. Det er som om min computer er helt Din computer hader dig. Vi køber en ny! Hvis jeg køber en ny, så tror jeg fandme, at det går halvår på det. Ikke for noget, Anders, men jeg tror faktisk, at jeg køber en ny computer. Jeg køber det næste computer, jeg køber det fra pladsen her. Det er pladsen her, der er bare en kulting. Ja, en Shark Gamer. Ja, Shark Series. Den er ikke så værd. Jamen, jeg synes, jeg elsker hjemmesiden Shark Gaming. Det der, jeg køber, det der, jeg skal købe en ny headset. Og der vil jeg købe måske en ny proces i en computer, som jeg... Du ved jo, du kender godt med Mathias' storebror. Hvem ja? Han kan sætte ny processor i en computer, fjerne den gamle til lige i. Det ved jeg. Det er sådan et sted, der jeg tror, jeg vil købe en ny processor. Og bede mig om at sætte den nye processor i min computer, så den får en ny rundt enten processor, og så køber jeg også en ny grafikkort til den. Lige nu snakker vi bare computer i en video. Min mor ved godt, det var noget tidligere, jeg snakkede om. Min computer er næsten lige fået den her.
Du har lige fået en ny computer, du har lige fået en ny computer. Ja, men jeg vil gerne have en ny tak. Du har ikke fået en ønske for kæden. Jeg skal bare have en ønske dig. Du kæft, der kigger på en ny. Du skal ikke bare have sin mor. Du skal ikke spille næsvis, din kælling. Ja, kælling, mand. Det er rigtig meget. Og så bagefter, så skal jeg lige redigere den her video, så det kan godt tage noget tid. Jeg skal lige informere jer om, og han er i dag. Anders, sådan det snakker vi ikke om her, er du med? Det er en kommentar, jeg har fået. Det var om det om bladet, den sidder og onanerer. Bladet i YouTube sidder og onanerer. Kan jeg tage bladet sidder og onanerer? Hvem ved det? Okay, skal vi stille en dagens spørgsmål, eller? Ja, hvem har først høngelægget? Hvad? Den der besvarer spørgsmålet, får jeg til computer. Ja, der er flere, der besvarer spørgsmålet. jo, der er en, der... Så lover man, at alle pengene i verden, og den vildeste gamecomputer i verden, alle de vildeste gamecomputer i verden. Ja, og så... Nej, han vil nå at besvare det. Hvordan kan jeg den? Så er man altså lidt på spanden. Så lader man sige om. Hej, bare, jeg savsker. Så kan man få godt noget. Du får min portion. Det skal man ikke vide igen. Altså, der skal nok komme et game, hvor Anders er med. Bare roligt. Ja, det vil der komme. Og så er der hunde. Nå, shit. Imens, så skal jeg bare sidde og snakke med mig til spiller. Så kan jeg finde det her med til det. Jeg skal ikke spille det. Har du lavet min computer? Nej, hvorfor? Jeg ved ikke. Hvis du spørger mig, så siger jeg bare, der så ingen kommentar. Det siger jeg ikke. Jeg sidder slet ikke og snakker lige nu. Ja, det skal også komme. Du skal sige op. Ved du, hvordan man har sex med en computer? Nej, og det vil jeg heller ikke vide. Nej, det ved jeg heller ikke. Så er det bare professionelle gamer, der ikke har en kæreste. De burde vide. Ja, de ser alt for meget porno. Ja. Du kender godt det der fede mennesker, der ikke går, ikke? Så de sidder og... RedTube der, og så sådan noget. Ja. Men den sidder bare og spiller sig hjemme. Ja. Christian! Og jeg søger jeg er meget... Altså, hvad spiller du lige nu? Jeg spiller MX3, og jeg kunne ikke spille en headshot. Skal jeg da... Okay, prøv at høre her, seer. Hvis jeg også gerne vil have nogle videoer med Call of Duty Modern Warfare 3, så bare sig til. Det er meget godt. Det går til. Og det er det, som gjorde en alting. Åh, shit. Boom, så var det ud. Jeg synes, det er sjovere end MX3. Her er min computer går hurtigere end det vand, mand. Altså, jeg synes, at de har sagt, at MX3 det er ligesom Black Ops 2, og Black Ops 2 det er meget nye år. Så er en computer langsomt, det er nogle computer. Det bruger de det her, mand. Ja, okay, det kan virkelig også meget forskel. Jeg fattede virkelig ikke en pind bare, så du ved det. Ikke for noget, Anders. Det er jo herligt. Der er nogle folk, der siger, at MX3 det er ligesom Black Ops 2, det trækker mere. Nej.
giver det træt lige så meget som MV3. Det kan jeg virkelig ikke se på min computer, fordi den har sådan noget med Black Ops 2. Det er jo bare et spil. Ja, okay. Jeg fik et kill. Det var nu den video her. Så vi ses YouTube. Like and subscribe and favorite my channel. Please. Det behøver ikke. I skal bare det var lort. Anders, like, subscribe, favorite my channel. Ja, det vil gøre mig helt vildt. Anders, hold kæft med lige bare snak. Favorite, like, subscribe my channel. Det vil gøre mig helt vildt glad. Vi ses YouTube. Peace up.